I Region Nordjylland er forskning og udvikling inden for informations- og kommunikationsteknologi banebrydende. På det sundhedsfaglige område samarbejder regionen, Aalborg Sygehus og en række innovative IT-virksomheder om at udvikle og indføre den elektroniske patientjournal. Et system, der samler alle væsentlige informationer og sikrer patienterne en optimal, effektiv og sikker behandling. Som det første sted i Danmark er alle ambulancer i Nordjylland udstyret med elektronisk ambulancejournal. Den elektroniske ambulancejournal med navnet AMFI muliggør trådløs datakommunikation mellem hospitalet, ambulancen og lægeambulancen. Vi registrerer dels information om patientens tilstand og behandling i ambulancen via en håndholdt computer, og vi modtager direkte informationer via sygehusets IT-systemer. På AMFI-skærmen her kan jeg se, hvor langt ambulancen er kommet, og jeg kan få oplysninger om patientens tilstand. Og det betyder, at allerede inden ambulancen ankommer til sygehuset, kan jeg forberede, hvad der skal ske med patienten. Som det første sted i regionen er den nye elektroniske patientjournal i daglig tale EPJ indført på infektionsmedicinsk afdeling på Aalborg Sygehus. Teknologien er skelsættende og giver mange fordele. Altså, EPJ er en samling i et skærmbillede af de mange forskellige informationer, der i dag er til rådighed på sygehuset om patientens sygdom. Sådan at man går fra mange opslag og meget tidsforbrug til at finde det samlede indtryk til nu at kunne have det i et billede og forhåbentlig dermed have en hurtigere arbejdsproces og have et samlet overblik på et sted. Systemet vil inden for de næste år blive udbredt til alle afdelinger på sygehuse i den nordjyske region. For mere viden om informations- og kommunikationsteknologi på Brains Business ICT North Danmarks hjemmeside.